måske. Jeg ved sikkert, om jeg filmer eller ikke filmer. Oh, det ved jeg faktisk heller ikke, men... Oh, shit. Ja, det gælder om at snøre alle zombierne, men hvis man er alene, så er man bare fucked. Og husk nu, I kan trykke... Hvis I er zombie, så kan I trykke G for at løbe hurtigere. Eller nogen har en specielle evner i hvert fald. Hvad skal jeg måske på, siger du? Hvordan kaster man granater? Med... Du kaster med G, tror jeg. Jamen, eller nej, husk, du kaster ikke med G. Du kaster... Du skal have våbnet først, jo. Du trykker 5 eller sådan noget, mener jeg. Du trykker et eller andet af de der taltaster der. Er I, så, er I blevet til zombie eller hvad? Ja. Og så er det, at... Okay. Emil, hvis du kigger op i sådan der, hvor der står sådan point og sådan noget der, så kan du se, at der står G og 5 og sådan noget der, så kan du se, hvad de gør. Åh. Jamen, jeg har kun et angreb. Ja, jamen, det er også det, jeg har. Eller jeg har sådan et evne, som kan få mig til at løbe hurtigere. Og det gælder på el, så... Hvad fanden sker der? Sådan. Kom med. Og det er bare næsten... Og det er bare næsten umuligt at vente her, når at... Når, det hedder, når der er rigtig mange, der er blevet zombier. Så det gælder om at finde et andet sted, hvor man kan være, og så ikke dø. Ja, det er en god idé. Og nu kunne være, at han er zombie. Okay, han er ikke zombie. Og så skal vi bare op. Okay, gå ned. Op på min hoved. Hop op. Go. Hop op. Sådan der. Nice. Okay, kom op. Du så op. Det gør jeg ikke, jeg er ligeglad. Jeg hjælper bare. Jeg er ligeglad. Jeg offrer mig for jer. Ja, det er nok. Åh, oh, fuck. Go. Men jeg kan også skyde zombierne ihjel. De er bare ekstremt meget lige. Prøv at se her. Vi står deroppe nu. Hallo. Nej! Jeg går lige ned på mig. Nej. Shit, nej, kom ned, kan I, nå, man kan blive fanget deroppe, når vi surt show. Kan man? Ja. Men fed gut, det er fed dårligt. Hvor den sidste? Der er to. Det ved jeg ikke, han er væk. Han er kød. Jamen, han er menneskekød! Der er også et andet mod, eller mode, hvor man skal løbe væk fra zombierne. Ja, det er så rigtig sjovt. Jeg synes ikke, man har en stor chance i den her. Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes ikke. Jeg har så spillet nogle maps, hvor det er lidt bedre, må jeg så indrømme. Du kan også tage en anden bane. Nu, lad os nu. Jamen, jeg vil gerne finde et sted, hvor vi kan være, og så bare gemme os fuldstændig. Og jeg tror, jeg har fundet et sted. Hvor er du henne? Det aner jeg ikke. Jeg er sådan lidt... jeg aner ikke, hvor jeg er henne. Jeg ved heller ikke, hvor jeg er henne. Jeg er ved en anden i rummet. Jeg er også inde i rummet, hvor der er sådan et bygning der. Jeg tror, jeg faktisk kan se dig. Jeg ved ikke, om det er dig. Altså, lige nu det er jeg meget hurtigt. I foran dig. Så, jeg ved ikke, hvor jeg Hvor er jeg tror, vi kan smadre den her vindue her, så kan vi nemlig tage derover på den anden side. Er du sikker på det? Åh, man kan også gemme sig heroppe, altså. Efter, når vi bliver færdige igen. Jeg står uden for lige nu. Er du en zombie, eller? Nej. Jeg er en zombie. No. Hvad er den sidste overlevende, så? Ja, det ved jeg ikke. Har vi ikke kun én tilbage? Jo, vi har én tilbage. Oh, fuck, han er bare væk. Han gemmer sig, den bitch. Sådan der er en spørg. Han er her! Kom nu! Jeg har set ham. Hvordan kommer vi derind? Det er godt spørgsmål. Jeg ved, hvor var det, han var henne? Hvor er I henne? Jeg ved ikke, hvor han er henne, men hvordan kommer vi ind af det vindue der? Han var derinde jo, ja sgu da. Jeg tror, jeg ved ikke, om han... Han er stadig derinde. Anne? Er det jeg tre, som står? Jeg tror det.
Jeg tror det, nej, men jeg tror at han, hvad hedder det? Hvordan kommer man derind? Jeg tror han har hoppet derind eller sådan noget. Eller hoppet på en Jamen, skulder eller sådan. Jeg kan ikke hoppe derind. Jo, der, se, jeg kunne høre. Jamen, hvor? Jeg hoppede, jeg har løbet bare hoppet ind. Okay. Hallo. Jeg kan ikke se dig. Nå. Hvorfor kan jeg ikke finde jer? Fordi du er blind. Jamen, jeg kan da ikke se jer nogen steder. Altså, vi er alle sammen hinanden, så jeg ved ikke lige, hvad du hentede til. Jeg ved ikke, hvor I er henne. Er det dig, der står for mig? Ja. Nej, ja, det er mig. Så du var jo faktisk inde i bygningen. Eller der, hvor du var. Nå, okay. Okay, skal lige prøve at se, om jeg kan få kommet derud. Nej, kan vi ikke. Nej. Hvor fanden er det henne? Der er den. Go, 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 ind jeg dør. Ja, jeg har fundet et sted. Yes, sir. Hvor? Sådan der. Nej, ikke. Hvor? No, den er afskærmet. Man kan ikke komme derover. Nej! Jeg var den første, der stod. What the fuck? Er det jer? Nej, det er mig, der hopper. Nej, fuck dig, Blanke. Jeg har en godt sted. Nej, han er en zombie. Jeg har en godt sted, måske. Det er bare virkelig det, der handler om. Bare at finde et virkelig sted. Nå, det var fucking fucking stemme. Hvor er I henne? Kom her. Nå, kan vi så komme ind næste gang? Ej, det er bare umuligt. Vi skal bare sådan, man skal virkelig samarbejde, når man er i det her ja, spil. Ja, det skal man. Det er bare lidt svært, når ikke nogen steder sådan rigtig komme op. Ja, det er sådan virkelig kat ud. Camp. Ja, det tror jeg siges. Nej! Men jeg var den sidste. Du var en af de sidste, ja. Åh, vi skal gå et sted, hvor man kan gemme sig. Hvor fanden kan man gå ind? Jeg kender ikke den her bane nemlig, så det var sådan lidt random, jeg tog den. Hvor skal jeg hen? Jeg vil ikke dø! Er det dig, der får? Jeg følger ham her. Er det mig? Det er mig. Hvordan køber man våben? Ja, det er med R. Okay, eller, i spawn ikke. Hvad? Okay, jeg skal bare lige... Okay, skal lige se. Shit. Okay, du kigger lige derud, så kigger jeg her nu. Ja, der kommer en løbende der. Der er en zombie. Åh, oh, shit, okay. Det gælder mig bare med at skyde dem i hvert fald, så at de dør. Og vi kan godt... vi har ikke uendelige skud, så... Vi skal huske at tage de her supply drops der, når det kommer. Ja. Ja. Det skal jo spille på zombierne samtidig. Og der er der en boomer der. Vi hygger os bare her. Ja, boomer. Og en rigtig god ting at bruge faktisk, det er en maskingevær faktisk. Mest fordi at når man skyder zombierne, så bliver de langsomme af det jo. Eller så står de stille. Ja, det ved jeg godt. Fordi så kan... Jeg kan bare se, hvor meget han lagde. Ui! Og gear... Who's more? Men de har jo også superangreb, ikke? Jo. Der! Åh, oh, fuck! Ja. Nej! Nej! Jeg er ikke kommet ned! Jeg er død! Hvor er du? Af for satan! Døde jeg? Op med jer! Op! Yes! Zombie! Fuck you! No! Fuck you! Kom her! Jeg kan godt lide! Lol, what the fuck? Døde han? Det døde du! Eller hvad? Eller fik du... Hvordan er du blevet synlig? What the fuck? Nå, det er sådan, det er sådan en, Nå, du er okay, jeg synes altså, den er pisse svær. Jamen, det er også det, at zombie vinder uanset hvad, altså. Du kan trykke på, hvad hedder, taltasterne for at kunne købe våben. Du kan se, der står for eksempel en pistol, to shotguns. Billig våben. Okay. Jamen, det kan du se. Du er sikker på. Og så kan du bare trykke R for at købe et standard våben. Hvad? Jeg spawner lige siden af i det fem skud. Ja, det der. Det sker også nogle gange, det er så unfair. Det er fint. Jeg spawner lige på siden af en zombie. Ja, det er virkelig unfair sådan noget der. Nej! Nope. Du må ikke... Du vil ikke have et kram. Nej. Jeg kan ikke gøre noget her. Okay, jeg tager lige igen. Jeg kan ikke fange mig. Held og lykke med at ramme mig herfra. Hvad laver I? Hvad prøver I på? Jeg kan lige... Jeg kan lige, der er fire. Der var nu.
LOL, what the fuck, man? Hvad sker der? Der var fire zombie efter mig, de kan ikke fange mig. Oh shit! Hold kæft, man, der kom bare 5 zombier efter mig. 10 zombier, ah, men 10. 5 eller zombier eller noget efter mig. Fuck, det så åndssvagt ud. What the fuck er det her for noget ord? Det er Counter-Strike. Det kan jeg se. Ja, det er bedre end Counter-Strike. Ej, det ved jeg ikke. Jamen, jeg ved ikke, altså. Ja, jeg vil nok mene, at Counter-Strike modden er de sjove. Oh, han er der! Jeg sparer dig for mig, eller så sparer jeg lige. Oh, han gjorde det sådan der. Fucking bitch. Nå, man kan godt komme derovre. Nej, jeg skal lave, jeg kan ikke købe våben omvendt. Jeg kan ikke skifte våben, godt dænge. Hvor er I hen? Jeg er ved siden af en. Ja, det kommer an på, hvem du er. Nå, men jeg var lige... Oh shit. Jamen, jeg er inde i en bygning. Jeg er inde med den her tank der, der er ved, der siger... Det var jeg lige så. NEJ! Eller er jeg der nu, faktisk. Hvordan kommer den der? Okay, der, er det dig, der er ved at gå med et vindue? Nej. Ja, det tror jeg. Hvor er I hen? Oh fuck, hvordan kom den? Hvad skal den lave? Åh, der var ikke god idé, det der. Nej, fuck! What? Der er køen, der skyder. Oh shit, nu! Moro. Der er her, ja. Oh shock, tak. Nå, det vil jeg. Det går godt. Håber jeg. Det kan jeg høre. Nej, hjælp, nej! Godt, dang it. Jeg skyder mig, hvis I kan. Okay, næste gang så skal jeg huske at købe et maskingevær. Ja, nå, jeg er død. Men jeg bliver genoplevet igen. Fordi vi er jo sammen. Der! Er det ikke lege? Nej, helst ikke. Nej, det er bare... Jamen, så står vi bare her, altså. Hvordan kan I skyde mig? Stop med det der. Står der en kasse, I kan ikke skyde mig. Jeg har dræbt en! Ja, det var mig, din nør! I ikke skyde mig. Men jeg kan ikke skyde mig! Men man kan sige, for at bruge den skyde... Jeg går væk. Bye bye! Men prøv at se, I fandt et sted nu. I kan bare blive deroppe nu. Eller vi, det var bare også zombier, der ikke samarbejder ordentligt. Hahaha! Vi har bare nået for at sætte det hele op, mand. Hvordan fanden skal vi så gå efter jer? Hvorfor er jeg den eneste zombie? Oh fuck! Hvad snakker du om? Der er kun 3 zombier tilbage. Kom op, man! Men Kasper, kom over til mig. Kasper, kom over til mig. Hvor hen? Kasper? Ja? Ja, kom... Nej, jeg hopper. Kom over til mig, hvis du kan, over hvor de er. Og så kom under det der, jeg er nu. Under dem. Ja, her. Nå, okay. Ja, okay, jeg havde ikke så meget. Ja, du kan bare gøre det igen. Du har masser af liv alligevel, så... Skal jeg bare lige finde ud, hvordan jeg kommer ud til igen. Så kan I nemlig hoppe op på dem i min hoved, og så kan I hoppe op på dem. Kom nu! Nej! I skyder efter mig nu! Kom nu! Jeg er ikke god til at finde rundt i det her. Jeg havde sådan nogle labyrint-ting. De kom derop. Ja, okay, vi har tabt den første runde, de vil. Emil, du kan komme over til mig. Nå, okay, ja. Åh, det kan du også godt gøre. Åh, hvor nice. Ja, det var så ikke dig, der gør det, tror jeg. Jo, det gør det. Kan du ramme den, mens du er dernede? Kan du ramme den? 10, 9, 8. Kan du ikke ramme den? No! Ej, pis. Fuck, jeg vil ramme den her. God dang it! Wow! Ej! Nå, det skal vi gøre næste gang, så. Hahaha. Den jæsen. Okay, nu skal vi gøre den. Tak fordi I så med. Det var rigtig hyggeligt. Så god dag.